GG. Fuck. Ah, 3 måneder. Yes. Okay. Hej. Hey Frederik. Ja? Jeg har lige snakket med min rektor, Frederik. Hvad så? Ja, du dumpede testen. Hvis du fortsætter på den her måde, så bliver du altså aldrig til noget, min dreng. Andreas, 10 igen. Jamen godt. Vikas, ikke særlig godt. 4. Okay. Frederik. Jamen godt. Kom ind. Hey. Jeg tænkte på, hvad har du egentlig fået for din matematikundervisning der? Jeg fik 10. Godt. Jeg står der og synger.